Du lytter til lyden af et bedre liv. Til et kosmisk kunststykke, hvis du spørger mig, som hver dag er og hvert øjeblik er et kosmisk kunststykke. Fordi der skete jo også det for et par år siden, at du opstod i et kunstnerisk øjeblik. Og du er din tid i den forstand, eller rettere, du er det potentiale, der opstod med din fødsel. Vi kan kalde det tid eller højere kræfter, som du giver form hver dag, hvert øjeblik. Og således må du livet igennem blive det, du er. Blive hvem du er. Ikke mindst igennem perioder med lidelse og destruktion eller forvandling. Det er noget af det, astrologi filosofisk set implicerer, og det er jo blevet min mandas kilde til forståelse. Jeg er astrolog, og jeg sidder her sammen med Lasse Traf, som er filosof og psykoterapeut. Velkommen til. Mange tak. Så Lasse, vi har talt om en sætning, som du har mindet mig om, ja. Findes fra Nietzsche, og som kunne være vores røde tråd i dag. Ja. Mennesket som en overgang og en undergang på vej mod sig selv. Er det kun det første, der er Nietzsche citat, eller er det hele? Nietzsche han siger faktisk, at mennesket er en overgang og en undergang på vej mod overmennesket. Ah. Og man kan sige, overmennesket har måske sådan lidt kedelig bismag i munden, men som jeg læser Nietzsche sådan ud fra et eksistentielt synsvinkel, så handler det her med overmenneske virkelig om det her menneske, som kan stå ved sig selv, sine egne følelser, sine egne behov, og kan agere derefter, uden sådan set alt for mange hensyn til hvad andre og samfundets normer. Så når Nietzsche siger overmenneske, så tolker jeg det i meget retning af det frie menneske, som har et lederskab for sig selv, og hvad det mærker og føler og tænker og kan reagere på det. Det er jo meget positivt. Det synes jeg også. Ja. Altså, det er også interessant, fordi noget af det kommer fra tysk. Jeg kan ikke tysk, jeg kan to sprog, dansk og engelsk, mega begrænset, ikke? I min forståelse af noget. Men på engelsk vil man jo sige super human. Ja. Ikke? Og på tysk vil man sige übermensch. Ja. Ja. Så det er klart, sådan sproget har måske også, og en kontekst kan få en hårdhed, men jeg vil også sige, så nu er det jo ikke i den forbindelse, jeg har her med dig i dag, men det er jo ikke min opgave at forsvare Nietzsche, men på mange måder er han selvfølgelig blevet tolket, og han er blevet brugt af Hitler i filosofien, men han var heller ikke selv uden skyld i det, og selvom man skal se hans måde at skrive på et tidsbestemt, så har han også nogle ret hårde formuleringer mod specielle grupper og raser og den slags ting. Right. Så han er heller ikke helt uden skyld i det, synes jeg. Det hører også med til historien, men han har været meget visionær, synes jeg, og meget modig. Altså, han har også de her citater om at filosofere med hammeren, og så de her ting om at komme ind og have opmærksomhed på mennesket og det eksistentielle og det subjektive. Og også meget omkring det her med, at det ikke kun er tankerne, som har sådan vores måde at være den verden på, men han snakker også om følelserne og om kraften og det fysiske i det. Right. Men du er også selv et menneske, der kombinerer forskellige ting, bare ud fra, jeg ved, at du både er filosof og psykoterapeut. Ja. Og grunden til, at jeg skrev til dig i sin tid, det var for at tale med dig om forandring. Mm-hmm. Og så har vi så skrevet lidt frem og tilbage, og har besluttet at gå ud fra det her citat, som jo også, altså det, at mennesket er en overgang og en undergang. Mm-hmm. Altså det er vel egentlig definitionen på forandring, altså at der både er konstruktion og destruktion. Lige præcis, ikke? Jeg tror i hvert fald det her med, og der falder man måske også ind i den tids filosofi at sige, at det her menneske repræsenterer også en mulighed. Ja. Og hvis man giver den eksistentielle retning, det her ønske, eller jeg tror i takt med nu ældre, vi bliver behovet for at forstå os selv, at der repræsenterer vi en mulighed for, at vi kan måske finde vores kerne, eller finde vores ståsted, men der er bestemt også den mulighed for, at vi er far vild i livet, og far vild i os selv, og kan man sige, ikke lykkes i det projekt, ikke? Og der tror jeg også, vi skrev lidt sammen, jeg gav dig nogle
jeg gik og tænkte meget over vores møde her, og sådan tænkte på, hvad har filosofien egentlig sagt omkring det her med det her projekt eller ønske om at finde os selv, når vi lykkes i det, men også når vi ikke lykkes i det, ikke? Og Kierkegaard har jo, han beskriver et sted det menneske, som er fejlet i projektet om at finde sig selv og sin og blive den vi er, som jo det han er optaget at blive den du er. Mm. Det menneske, som ligesom ikke lykkes i den projekt, kalder han bliver dæmonisk, altså bliver trodsig og bliver fanget i det dæmoniske sted i sit liv, ikke? Fordi der er den der frustration over, hvem er jeg egentlig, og det projekt kommer jeg ikke i mål med. Så der beskriver Kierkegaard som det dæmoniske, ikke? Og jeg tror, når jeg ikke får lov til at være, hvem jeg er. Ja, eller når det bliver simpelthen for svært at være den jeg er. Det kan det jo blive på mange måder. Det kan det blive måske i kraft af samfundets normer, eller tiden vi lever i, eller vores historie ligger og spænder ben for os, eller er ubevidst. Mm. Eller der kan jo være rigtig mange grunde til, at vi siger, det her vil vi vi ikke bliver dem, vi er, eller det er for smertefuldt, eller det er for, ligger for langt væk. Der kan jo være mange, mange grunde til det, ikke? Vi ikke lykkes. Jean-Paul Sartre, den franske eksistensfilosof, snakker om, at det er også meget dystre citat, kan man sige, helvede af de andre, ikke? Og det er jo sådan ret voldsomt, men fortæller om noget om det her, også i relationerne, hvad jeg også tænker, noget af det, vi måske skal tale om i dag, med det der med det andet menneske. Ja. Og når vi ikke lykkes i det her med at kunne være med os selv, men heller ikke lykkes i relation til det andet menneske, så det her med de muligheder, der er i det andet menneske, så bliver det andet menneske pludselig et helvede og noget, der er rigtig, rigtig svært at være i. Ikke? Hvorfor synes du, det er interessant, når det ikke lykkes? Hvad er det interessante ved det? Jamen, det tror jeg dels, fordi det er noget, jeg kender rigtig meget for mig selv. Ja, det genkender man simpelthen. Ja. Det kan jeg simpelthen genkende. Ja. Jeg kan faktisk både genkende det her med helvede af de andre. Jeg kan også genkende det her med at blive dæmonisk i mit eget. Men jeg tænker også det her med, når mennesker kommer til mig, om det er parterapi eller individuelle ting, der er svære, ikke, så er det jo ofte, fordi der er noget, der driller lidt, eller der er noget, der står i vejen, eller ofte kan det være, det enderste, for eksempel, det er fordi, jeg har svært ved at være mig, eller jeg har svært ved at finde pladsen til at være mig, eller jeg kan ikke agere, eller for at tage mit eget lederskab er vanskeligt. Ikke? Mm. Så jeg oplever også, at det er den slags ting, vi mennesker går og tumler med. Ikke? Ja. Er meget af det et eller andet sted bunder i det her med, at det er svært at være os selv. Være dig selv, være sig selv. Ja, kan det være det? Grunden til at lige spørge om det er jo fordi, at så skal man jo også definere, hvad det vil sige at lykkes med det projekt, ikke? Mm. Mm. Men jeg hører dig, altså, at du siger, når man ikke kan være sig selv, så opstår der en frustration, en naturlig splittelse. Og man bliver ved med at ville noget andet, end det man er eller er i. Er det sådan? Ja, eller også det her, man måske ikke ser de muligheder, der i virkeligheden er. Altså, Kierkegaard beskriver for eksempel en, og det er så ikke et stadie, som han, det her, han snakker om, æstetiske stadier, etiske, religiøse, men før det ligger det, han kalder en spidsborgerlig måde at være i verden på. Og det er jo en måde, som er defineret, det er normerne, det skal, det man, det bør, som egentlig fortæller, hvad vi skal gøre. Og der kan man jo leve et udmærket liv, være livet spidsborgerligt, ikke? Men så måske noget af det, hvad vil det sige at være menneske, så kunne vi jo lige så godt være en robot, ikke? For vi gør det, der forventes af os. Ikke? Ja. Og det er også sådan nogle tematikker, jeg synes egentlig, jeg er ret opmærksom på, når jeg laver terapi. Rigtig mange mennesker siger man, hvor jeg godt kan lide at udfordre lidt, sige, er det her et mand eller et jeg, ikke? Ja. Men det er klart, når du siger mand, så tror jeg ikke, det bare er en dårlig vane, det er det også, men jeg tror også, det er en måde at i virkeligheden distancere sig for sig selv på. Jo. Og for okay, men så vi taler om det der mere, som man kan føle eller håbe, der er ud over det, vi bare skal og har brug for at kunne overleve. Er det det, vi taler om, det der mere? Ja. Mm-hmm. Og når hvis vi taler om, hvis temaet er forandring, så er det også det, man håber, at vi bliver forandret til et sted, hvor vi altså kan blive mere opfyldte og glade og harmoniske indeni, frem for bare følge pligter. Ja, eller i hvert fald tættere på os selv, og måske et sted, hvor det giver mere mening, og hvor vi er i mere og mere på en eller anden måde harmoni, men også den der følelse at sige,
det er mig det her, ikke? Eller på, men også på trods af, at det, om det er glæde og dans, eller om det er melankoli, hvad nu er, men det her man siger, her føler jeg mig lidt tættere på mig selv. Altså jeg tror det, jeg har, hvis jeg kigger på mit eget, og det tror jeg mange mennesker kan spejle sig i, det her med, at jeg har da været perioder i mit liv, hvor jeg har gjort mange ting for ubevidst for ikke at kunne mærke mig selv. Så agerede jeg på et eller andet, der gjorde ondt. Jeg fodrede det, men jeg kunne fodre det nok så meget, jeg ville. Jeg kom ikke tættere på. Så når vi taler om at være en overgang og en undergang på vej til at blive sig selv, så skal vi jo både bruge vores ressourcer på for at komme derhen, men der er også rigtig meget, der kan stå i vejen. Mm-hmm. For eksempel eskapisme, som du nævner der, ikke? Flugten, som man altså kan være mere eller mindre ubevidst. Mm-hmm. Og jeg kan, altså, ja, jeg synes, den her sætning, den siger mig så meget, altså at være en undergang. At jeg både er en overgang, men jeg er også undergangen. Og jeg oplever det som om, at der, altså, jeg nærmest kan se fortvivlelsen som sådan en sø, der ligger. Mm-hmm. På gulvet eller i sengen lige ved siden af mig. Lige ved siden af mig, ikke? Den her sø og fortvivlelse. Og som et modent menneske, så skulle jeg vel, jeg ved ikke, lyne den sammen eller et eller andet, men som regel går jeg bare lige ned i den og drukner i den. Og så vågner jeg op dagen efter, og så prøver vi at få fra. Men har du ikke haft den, eller kender du den der fornemmelse af, det her, når man siger, at mennesket er en overgang og en undergang, eller måske det her metafor om at være på broen, at der er, Platon taler for eksempel om en mands liv, om en barndom og en manddom og en alderdom, som nogle stadier. Og nogle gange står vi på vej fra, altså det sted, jeg er i mit liv, ikke fordi jeg er en gammel mand, men jeg står, hvis jeg skal byde ind på den her helt klare sted, hvor jeg siger, jeg er ved at gå fra min manddom til min alderdom, og der er nogle ting, der bliver anderledes. Og det, som også kan man sige, når du taler om undergangen, så er det jo det her med, at sådan har det været for mig, at der er nogle ting, jeg kan ikke bruge de samme strategier, jeg kan heller ikke nødvendigvis bruge de samme ressourcer, noget, som engang gav kæmpestor mening for mig, og måske gav mig svaret, eller gav mig en kropslig fornemmelse, at det er rart, det føles rigtigt, eller måske dulmede min ro, eller mange af de aspekter, der kan være spillet. De strategier, de virker bare ikke mere. Og på den måde skal vi jo så, det taler vi om undergang og en overgang, hvis vi, altså overgang og komme måske over på den anden side af bredden, så skal vi jo opfinde os selv på ny, skabe os selv på ny. Hvis vi bliver ved med at være i det samme og bruge på de samme strategier, så tror jeg, der er en risiko for, at vi fortabes, eller vi mister os selv. Fuldstændig. Med at opfinde os selv på ny, tror jeg også ligger i det her med, så Nietzsche, jo. Det lyder, altså jeg oplever Nietzsche som en meget sådan kraftfuld og powerful person, som netop, kan man sige, gør op med nihilismen af, når han taler om overmennesket, det som han så siger undermennesket, det er det menneske, som ikke formår, så bliver hængende i fortiden, eller bliver hængende i de samme strategier, som person godt kan mærke, det giver ikke mening. Så det her med at finde sig selv og overgangen, også det her med at opfinde sig selv på ny. Ja. Jamen fuldstændig. Og jeg tror, det vil ligge under de gamle strategier, det med at falde i fortvivlelsen, det med at jeg går ned i den der håbløshed, som man jo desværre også kan blive følelsesmæssigt afhængig af. At komme derned en gang imellem. Ikke? Og det ligger mere til overgangen at have overblikket i forhold til det, du nævner med, hvad er de forskellige faser af livet egentlig? Og hvad er det for nogle sæsoner? Og hvad kan jeg ude forvente? At hvor jeg er i livet lige nu? Altså, ja, eller ikke måske at have urealistiske forventninger til sig selv. Ikke? Ja. Eller måske, hvis man også kommer ind på terapien, den del af det, sige det her med, hvad har jeg brug for i de forskellige steder i mit liv, faser. Jeg sådan værre mig lidt med at gå ind og kalde det faser, eller Kierkegaard kalder det jo stadier, fordi jeg tror mere, det er noget med, at vi besøger forskellige steder i vores liv. Jeg tror ikke så meget på at livet er sådan, nu er jeg i det stadie, nu er jeg det, hvis vi taler Kierkegaard, nu er jeg i det æstetiske, nu er jeg i det etiske, eller hvis man tager en af de her
psykologer, som taler om Kuhlberg, som taler om kriseteori, så er det jo noget med, han beskriver en chokfase og en reaktion og en bebrejdning og en nyorientering. Men på den tidspunkt var det sådan mere sådan statisk i det, hvor jeg tror mere noget med, vi er i det her kaotiske felt, som jo også er noget, Nietzsche er meget optaget af. Han har jo det her citat, hvor han siger, at du skal kunne rumme kaos for at kunne føde en dansende stjerne. Ikke? Og det for mig i hvert fald refererer også meget til at sige, jamen de her stadier, som forskellige psykologer og filosofer og spirituelle tænkere hænger det op på, jo, det giver meget god mening, men for mig er det mere at se, at det er netop steder, vi bevæger os ind i. Og jeg kan jo godt lide, også når jeg laver terapi, og hvis jeg taler med et menneske, som siger, okay, i dag kommer jeg til dig, Lasse, og der kan jeg mærke, der er på besøg i det kaotiske stadie. Right. Frem for at sige, at jeg er et kaotisk menneske, hele mit liv er kaos. Ja. Det giver os en anden, trækker os ned, ikke, hvis vi skal sige, at jeg er et desperat menneske. Så det der med, giver dig en helt anden, synes jeg, livsenergi og livsnerve at sige, at jeg besøger det her stadie. Ja. Og i dag er det her, som fylder, frem for, at det er det, jeg er. Mm. Helt klart. Så måske det der med også at kunne sige det, jeg også. Ja. Jeg kan i hvert fald mærke, når jeg taler med mennesker, og når mennesker taler med mig, så kan jeg mærke, at der kommer en lethed i mit sind eller min sjæl, når jeg siger, det er jeg også. Ja. Så løfter jeg mig frem for at gå derfra og sige, nu er jeg sådan et menneske. Helt klart. Og altså, som astrolog bliver jeg tit spurgt om, hvad er det, der foregår lige nu, tit hvis folk er oprevet over et eller andet. Ikke? Sådan, hvad er det, der foregår lige nu? Men altså, det er ikke så simpelt. Vi kan godt tale om, at Merkur er retrograd. Vi kan godt tale om, at vi står i en eklipsesæson. Men sagen er bare, at der sker hele tiden alt muligt. Så der er, fra mit perspektiv, er der sådan livssæsoner, men dermed ikke sagt, at der ikke også er alt muligt andet. Mm-hmm. Så ja, det giver mening, det du siger med, at jeg finder friheden i vanen, stadie eller lektion, man er i gang med. Og det, du siger med kaos, ikke? Igen, så har jeg læst det der citat på engelsk, hvor at det kan være, at du skal sige det igen langsomt. Du sagde det lidt hurtigt. Hvad var det, du sagde? Du skal kunne rumme kaos for at kunne føde en dansende stjerne. Det er jo sådan, og jeg tror på engelsk, der er det, altså, at du skal have kaos inden i dig. Men det er jo lige præcis det med at kunne rumme kaos, kunne være i det her kaos, fordi man kan sige, du siger mand, ikke? Men mange vil måske gå og sige, når vi får følelsen af kaos, så vil vi forsøge at komme væk fra det, vi vil forsøge at skabe orden, vi vil forsøge at komme væk ved at gøre tingene anderledes, end de er. Og det der med at kunne face det her, og sige, sådan her er det lige nu, ikke? Og der er vi jo også det her inde på noget, som jeg også er optaget, som jeg synes er utrolig smukt, og det her, kalder det forandringens paradoks, ikke? Ja. Som jeg siger, at forandring vil man jo måske sige, at når du, hvad skal man sige, coacher omkring, så der, hvis vi siger, der er noget, der er svært, der er noget, der udfordrer mig, så skal du gøre noget andet, og vi skal ændre en hel masse ting, men forandringen er, at du skal acceptere det, der er, og i det øjeblik, så accepterer, går med accepten, så kommer forandringen. Ikke? Så det er det, du siger, der er paradokset? Ja, det er jo det, der er paradokset, fordi netop, altså meget godt spurgt, altså paradokset er jo, at man måske sådan for den rationelle tænkende hjerne, vil man sige, det giver jo mening, at der er noget, der ikke fungerer for mig, så skal jeg gøre noget andet. Ikke? Det vil måske være sådan den, men paradokset er netop at sige, nej, det her med, at du skal favne det der, og i det øjeblik, du kan begynde at favne og rumme kaos, så sker der forandringen. Ja, og det er ikke en lille ting. Altså, det er ikke en lille ting, hvis man står i stedet, man ikke har lyst til at stå. Det er kæmpe. Så det der med accept. Det er kæmpe. Ja. Det er jo sådan en næsten vil jeg våge på at sige, sådan en livsopgave. Ja. Men når du sådan appellerer til, eller taler om det eller lige giver mig et input omkring det rationelle, så kan vi sige, den en af de måder, jeg også brugte på, jeg havde haft en meget, meget dygtig sportsmand på meget, meget højt niveau, og der var noget omkring præstationsangst og søvn op til de her store stævner, og vedkommende havde gået til en masse forskellige coach, men var egentlig denne her nervøsitet, og det blev sværere og sværere, fordi forventningspresset blev større og større i denne her unge mand. Og der arbejdede vi på en helt anden måde, det her netop at sige,
det er sådan her, det er, eller hvis jeg eksempelvis ikke kan sove, så arbejde lidt også, kan man sige, spirituelt med at sige, at jeg har så meget energi i mig, og fordi jeg ikke lige får sove her, det er sådan, at der er så meget at tage af, ikke også? Mm. Og det der med at begynde at favne det på en anden måde, så kom søvnen faktisk, ikke? Right. Men hvis du ligger og siger til selv, nu kan jeg ikke sove, så trykker du på den her knap, der hedder alarmberedskab, ikke? Og når kroppen går i alarmberedskab, ikke? Så kommer vi ind på det neuroeffektive psykos. Når kroppen går, så udskiller vi en masse hormoner, og sker en hel masse ting, og så bliver det umuligt at sove. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Ikke? Så det der med at favne og komme til at rumme det, tænker jeg, at det giver meget god med at sige, så kommer forandringen. Der er i hvert fald en kæmpe mulighed der. Right. Så du siger, når vi kæmper imod, så sker der også noget i nervesystemet? Helt klart. Helt klart. Når vi eksempelvis også måske går med en følelse, at vi er forkert, og vi ikke kan leve op, og hvad tænker de andre? Når vi går med den, så sker der også en masse biologi og ting ind i vores krop, og der udskilles hormoner og forskellige ting, der sker. Ikke? Så det er ligesom at trykke på en knap, ikke, når forkerthedsfølelsen kommer. Men apropos knapper, man kan trykke på, så kommer jeg til at tænke på tilknytningsteori, som vi talte om i forinterviewet, hvor at du siger, at der er nogle grundtemaer, som kan blive ramt, når er det noget, den tilknytning, vi har, bliver triggeret. Altså, at man simpelthen går tilbage i tid. Altså, regrediger, det var det, jeg også havde med. Altså, jeg tror i hvert fald, hvad vi nu kommer fra af tilknytning, det her omkring, om vi har en tryg tilknytning eller en utryg tilknytning, og hvor den utrygge så har det her med den ambivalente og den undvigende og den desorganiserede. De her fire tilknytningsmønstre, de har jo også en adfærd med, ikke? Også hvad sker der, når vi bliver aktiveret i det her, så gør vi en masse ting. Og ofte, når jeg laver parterapi, jeg prøver meget at være, kan man sige, arbejde som terapeut, både parterapeut, men også personligt, det her fænomenologisk, man siger, altså folk kommer med det, de kommer med, og det er ikke fordi, nu skal de presses ind i en eller anden kasse, nej, som hedder, nu skal vi se din tilbud, nu skal du lægges ind i en eller anden kasse, men jeg oplever ofte, når for eksempel parterapi, mennesker kommer og siger, vi skændes hele tiden, og hvad er det, vi skændes? Det kan vi ikke huske, vel? Altså og så tænker jeg, okay, hvad er det egentlig, det her handler om? Og der er det jo ofte, at det er en eller anden episode, som hos den ene eller den anden, det kan være en eller anden episode af, det gider jeg gøre, eller det må selv, en eller anden mindre ting, og så bliver denne her episode, den går ned og trigger et eller andet grundtema. Altså det ruder mig ud i sådan alt for akademisk, om man siger grundtema eller grundfølelse, fordi det er nok, hvis man er akademisk, så nok sige to forskellige ting, men okay. Så derfor kalder jeg det grundtema. Man kan sige, at mennesker har måske sådan en 3-4-5 grundtemaer. Det kan eksempelvis desværre sådan noget med ikke at føle sig god nok, eller ikke føle sig forkert, eller føle sig fremmed. Og det vil sige, hvis en eller anden mindre episode om kaffen er varm eller kold, så går ned og får fat i det her grundtema, så kommer der jo en helt, helt anden energi i det, ikke? Og det bliver i virkeligheden kæmpe, kæmpe stort, ikke? Og når vi så er trigget i vores grundtema, så noget, som jeg synes er super spændende, det er sådan, når det her grundtema, og det er mennesker, jeg oplever, jeg er egentlig meget god til at mærke, hvad er deres grundtema, jeg har sat nogle ord på det, så kommer der også en forsvarsstrategi. Hvad er det, jeg gør, når jeg eksempelvis føler mig værdiløs? Trækker jeg mig? Ja. Bliver jeg stille? Går jeg væk? Eller bliver jeg angribende, bliver jeg projektiv, gør jeg andre mennesker forkert, hvad er det for en forsvarsmekanisme, der sker, ikke? Og man siger, den her sådan, hvor det sådan beskrivende er det, hvad er det, der sker, så handler det også i sådan en terapeut om det er fremadrettet, ikke? Og så der handler det om at tune om, ikke? At sige, hvis jeg nu har en tilbøjelighed til at trække mig, så er det noget med at overvinde din modstand og prøve at gå ind og sige, hvordan du har det, ikke? Og noget med at kigge hinanden i øjnene og være fysiske og prøve ligesom at omtune, sige, nu gør jeg noget andet end det, som min strategi har lært mig. Jeg er lige præcis i min mønster, eller min strategi har lært sig, ikke? Ja. Så man duer nok ikke, at vi har de her grundtemaer, som, ja, du siger, så vi kan omgøre dem, omstrukturere det.
Ja. Men i en eller anden grad er det noget, vi bærer rundt på. Og så er vi jo også lidt tilbage til Nietzsche, med at sige, at vi er en overgang og en undergang, ikke? Fordi hvis vi... Det er undergangen. Er mange, ja, det tror jeg et eller andet sted, at hvis vi bliver i det, vi kommer og bliver ved med at holde fast i det samme, og så tror jeg på en eller anden måde, det repræsenterer undergangen. Men det her med at sige, der er jo masser af positiv og gode informationer til, om jeg så må sige, klienterne, ikke? Fordi vores hjerne er jo plastisk, ikke også? Ja. Og det her med mindre du er, hvis vi så taler om den desorganisatoriske tilknytning, så kan man sige, så kan det være svært eller meget, meget langvarigt, hvis du har været udsat for seksuelle overgreb, kraftigt omsorgssvigt, og så det her med at, og hvor noget af din reaktion ofte jo er chok og arousal, og altså når der kommer forandringer, så kan det tage tid, hvis det kan lade sig gøre, ikke? Men sådan for de mere, der er det helt klart muligt at arbejde med at ændre det. Men det kræver awareness, eller det kræver opmærksomhed på det, ikke også? Ja. Jo, jeg tænker lige at blive lidt på de der grundtemaer, for lige sådan at lege med, hvad man måske kunne genkende der. Så du har nævnt følelsen af at være forkert, ikke at være god nok, skal også følelsen af at være værdiløs. Jeg tænker på, kan et grundtema være følelsen af at være udenfor? Ja. Kan det? Ellers er det nok noget andet, og jeg mærker, så er det ikke sikkert, at det er et grundtema. Det er i hvert fald egentlig ofte bliver trigget i, eller ikke ofte, men når det sker, så er det mere voldsomt, end hvis det var noget andet. Kan du følge mig? Det er sådan en eller anden form for, du kan ikke være med i gruppen, det må ikke sige, det er også et uinstinkt, ikke? At man gerne vil være med i flokken, selvfølgelig. Ja, det er sjovt, at her siger du også, man gerne vil være med i flokken. Ja, her distancerer du dig en lille smule, du sagde ikke, at jeg gerne vil. Jeg synes lige, jeg skal trække de andre ind i det også, ikke? Det jeg kan ikke være den eneste, der står herude. Det er rigtigt, men der kan jo være noget sårbart at sige, at det er, når du siger det, så siger jeg føler mig, så er det, du siger man, jeg forstår, du træt, ikke? Men jeg fornemmer også, når du er allerede her, lige præcis i det her, så siger du man, ikke? Også, fordi det er sårbart. Siger, jeg, ja, det er andet, fordi, og det er det, jeg sidder sådan, og hvis man vil kunne se mine fingre lidt nu, så sidder jeg og smager lidt på sig. Det var da egentlig skægt eller interessant at Marna lige her sagde manden, ikke? Jeg forstår, at du siger, at du vil gerne trække de andre ind i en flok, men jeg fornemmer også, at det kom lidt tæt på en eller anden måde. Du klart. Så lægger den her lille buffer ind, der er mellem dig og følelsen. Jo. Men kan det være et grundtema? Ja, fordi det her med at føle sig udenfor. Ja. Ja, fordi det handler jo også om at føle sig anderledes, ikke? Og ikke være, så ja, det vil jeg helt klart sige, hvis man leger lidt med ordene, så det der smag på det, ikke? Og det vil, hvis du har været i terapi, ja, nu sidder vi her og gør det, så det føle sig udenfor, føle sig anderledes, ikke passe ind. Mm. Og det vil jeg sige, sådan de der ting, når du sådan sætter lidt ord på det, ikke? Ja, så vil jeg sige, så er det helt klart et grundtema, ikke? Ja. Og så kunne jeg spørge dig nysgerrigt, sige, hvad gør du så, når du får den følelse i en eller anden situation? Nogle gange så kommer det måske som ud af det blå. Hvad er det så? Hvad er din strategi? Hvad gør du? Det er interessant at tænke over. Jeg tænkte over, da du sagde det, med de eksempler der. Altså, projektion er altid meget godt, ikke? Jo. Det, som det forsvarsmekanisme. Ja, det synes jeg. Det skal også være nogle af de andres skyld, ikke? Og så, kunne du sige, må jeg lige spørge noget? Ja. Kunne du sige, når du så siger ordet projektion, og det er jo sådan en rigtig indspist terapi, din projektion, altså i den sætning, når du føler dig anderledes og uden for gruppen, og måske ikke i stand til at være sådan lidt udstødt af det, så siger du projektion. Hvordan kunne du sige lidt mere om det her? Altså, hvordan er den projektion for dig? Hvordan folder den sig ud, din projektion? Jamen, der er jo mange ting, der bliver sat i gang her, så jeg prøver sådan lige at... Altså, der er også den reaktion, der hedder, men jeg gider slet ikke være med så. Ja. Og det er jo det med at trække sig, ikke også? Der er vi i resignationen, ikke også? For eksempel, de sociale medier har virkelig trigget det her for mig. Så der har jeg jo altså lukket kontorer og overvejer jævnligt at lukke... Altså, gå fuldstændig under jorden, vil jo hedde sig i dag, hvis man ikke var til at finde på nettet, ikke? Eller måske kun have en hjemmeside og en e-mail. Men jeg ved godt, at det er fordi, at der er også noget, jeg er sur over. Ja. Men er det så fordi, når du er på de sociale medier, så kan få den der ramme til den der grund, at føle sig anderledes og udenfor og føle dig... Ja, der er jo ikke nok, der liker, jo. Så
så bliver det sådan en ting, ikke? Så, yeah, så hele så det der er med nok der, det må være hårdt, opmærksomhed, ja, ja, ja. Det må være hårdt, og der er ikke nok, der liker mig, ja. Og så, hvis du mærker nogen, hvor siger, her er jeg ikke aware på det, så åbner det direkte tilgang ned til... Det er lige præcis det, ned i det tema der. Så med projektioner, der er det jo, at de andre er... i hvert fald mere det rigtige selskab, end jeg er. Ikke? Det vil jo være projektionen, som du spurgte til før, hvad det er, jeg gør. Så er det jo det. Men det kunne også, nu tænker jeg, men der tænker jeg nu også, når du siger, du bruger projektionen, det kunne også være det her med, at du gjorde de andre forkerte måske, eller ved jeg altså sige, de var ikke lige så kloge som mig, eller de var sørgelige, de havde ikke, det kan jeg godt ikke se på. Det. Og der vil sige, der er det jo lidt andet, der vil projektionen her, denne her, kan man sige, karakterende projektion, handler vel om det her med at sige, der er noget, jeg har det svært med her i mig selv, right. Og derfor lægger jeg det over på andre. Ja. Det er jo sådan en projektion, det er et klassisk eksempel, hvis jeg selv siger, lad os sige, jeg havde sovet dårligt nat. Det har jeg ikke, jeg har glædet mig rigtig meget til at komme her i dag, ikke? Men hvis jeg havde sovet dårligt nat, måske var lidt irritabel, så kunne jeg sige, så du virker også sådan lidt små irritabel, og du er også sådan lidt, ikke? Jeg lægger det over i dig. Ja, ikke? Også. Ja, klart. Ja. Så projektion kan man sige, det der med at sige, når du bruger projektion omkring det med de sociale medier, du bliver rammet af dit grundtema om at være udenfor, du bliver ikke liket nok forskelligt, og så vender du dig om til en form for angreb eller kritik, om de er også sådan og sådan, right. Eller det er også alt det her. Ikke? Det vil jo være projektionens karakter, ikke? Ja. Ja, ja, så... Det med, at jeg synes, at de er mere rigtige eller noget, det er jo så at projicere, hvad jeg jo egentlig ved, jeg selv også er over på dem, ikke? Så jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Men ja, så vil det være den, du nævnte med, at de ikke er intelligente nok. Ja. Men også til det projektion, om de er mere rigtige, og så er det jo også tilbage, så de er mere rigtige, så kommer du tilbage til, at jeg ikke er helt rigtig, de er måske mere rigtige end mig, og derfor vender jeg den her et svært sted at være, og min måde at håndtere på, altså projektion har jo også den der effekt, det er jo, hvis man sådan skulle sige, en forsvarsmekanisme, ikke? Så det her i stedet for, ligesom, at der er noget, der er svært at være i for dig, hvad jeg godt kan forstå, så i stedet for at gå sådan helt ind i, så kommer projektionen som en forsvar, at du kan skubbe det væk fra dig, men det er også de her andre, eller sikkert nogle eller de også. Så det er også en måde at sige, det får også sat en lidt en stopklods på. Jeg synes, folk er dumme, Lasse, faktisk. Altså, jeg synes, det er dumt, at man kun tager et indhold for dem, som følger en eller anden algoritme frem for faktisk, og herefter der, hvor der bliver sagt noget klogt, for eksempel hos mig. Ja, ja. Nå, skal vi komme ud af mit grundtema? Det forstår jeg. Jeg tror, det går galt. Vi skal ikke, lægge noget af den, vel? Skal vi lige koncentrere os? Hvad har det her med tilknytningsteori at gøre, grundtemaen? Hvis du bare lige, det er godt, at du har sagt det allerede, men bare lige, så jeg er helt sikker på, hvad du mener med, at det hænger sammen. Altså for tilknytningsteori er noget, vi har talt om jævnligt her i podcasten, så det går ud fra, at man lytter ved, hvad er det, så kan man gå tilbage. Og ellers så sagde du, det er jo så fint, at der findes den trygge og den utrygge, og det har rigtig meget at gøre med altså, ja, vores første erfaringer som menneske, måde at relatere til forældre på. Det at gøre med det, at hvis du for eksempel tager den undvigende tilknytning, som jo betyder det her med, at barnet ikke bliver mødt i nogle dele af sig, altså sådan en klassisk på undvigende tilknytning kan være det her, hvis barnet falder, og så siger den primære omsorgsperson, eller moren, kom nu op, sådan noget pjat, ikke også? Og det er jo okay, det gør vi nok alle sammen en gang imellem, men det er, hvis det er sådan hele tiden, det er hver gang barnet viser et eller andet udtryk for en eller anden følelse eller et behov, så bliver det negligeret, eller det bliver ikke mødt. Så kan barnet få den her grundlæggende fornemmelse, at der er noget, jeg ikke skal vise, der er noget, der ikke er okay, fordi det bliver jeg ikke favnet, ikke? Right. Og det vil jeg jo mene, der kan være gruppen, det giver mig måske en forkerthedsfølelse, der er i hvert fald dele af mig, jeg ikke kan vise, eller jeg holder op med at gå frem med det, fordi jeg bliver alligevel ikke mødt i det, at der så bliver noget, hvor barnet begynder at trække sig tilbage, ikke? Og måske få en følelse af, at jeg er ikke helt okay. Ikke? Og den er jo så meget at sætte til grundfølelsen, den er følelse, at jeg er ikke helt okay. Hvordan vi så vil sidde og smage lidt på, hvad betyder det her med ikke at være helt okay? Betyder jeg ikke er god nok? Fordi det er jo det her med, hvis det er undvigende, så er det jo formentlig det her med at sige, at der er måske nogle dele, hvor barnet er godt, og der lapper de jo lidt over med hinanden, også med den ambivalente, ikke? Men der er nogle dele af mig, der er nogle sider af mig, der bliver, og så er der nogle sider, der bliver jeg slet ikke mødt i det, ikke?
Okay. Og det tror jeg, der har jeg forestille mig at sige, det er jo sådan noget, der giver grobund for en forkerthedsfølelse, ikke? At du kun kan blive mødt i noget af det. Netop også, når vi taler om forandring og at følge det her kald om at blive mere af det, man har potentiale til. Hvis vores opvækst og vores dybeste mønstre fortæller os, at du er nødt til at lukke ned for noget af det for at kunne være her, så skal vi måske langt tilbage for at finde ud af, hvad det er, der kalder, eller hvad, hvordan finder man ud af, hvad jeg er mere, hvad kunne jeg mere blive, hvis jeg har lært at gemme det væk? Men der kan jeg lige mærke, når du siger det der, at det, altså, det er jo ikke befordrende for forandring, hvis der er sider af dig selv, du har været nødt til at lukke ned. Det er jo ikke, kan man sige, når vi taler forandring, så siger, det er jo ikke befordrende for en forandringsproces, at der er dele, du simpelthen ikke kan være med. Og det kan også være, at de dele i virkeligheden er kæmpe store ressourcer, der er noget kæmpe potentiale og noget power. Så hele den her tanke om, der er dele af det, som ikke rigtig kan være, ikke? Der tænker jeg jo, men jeg tænker også ud fra sådan et ressourcesynspunkt, at det kan godt være det, som vi måske til starten og sådan umiddelbart måske rationelt siger, at det skal holdes væk. At vi i virkeligheden, altså der har jeg egentlig også en positiv ting at sige, ved at holde noget væk, det du holder væk, ser jeg ikke kun som mørket og som fortabelsen. Det er også en stor del af et potentiale og en ressource og en dynamik. Så det her med at finde frem til, der var i virkeligheden også noget i det, jeg har holdt væk, fordi det var for smertefuldt, fordi jeg troede, det var for smertefuldt. Nu begynder vi at få åbnet op i det, og så kommer der en kæmpe vitalitet. Det var noget, jeg så heldig engang at få lov at opleve, at når vi får talt om de her ting, så er der netop mange, der siger, hvorfor skal vi tale om, måske man kan sige, det der mørket eller dybt. Fordi, tænker jeg i hvert fald, eller oplever, hvis folk har lyst til at gå med i det, så er der et kæmpe udviklingspotentiale i det. Der er kreativitet, der er kraft, der er lidenskab, der er glæde i det. Så hele den her tanke om, der er sider i os, som må være der og ikke må være der, sådan noget, det tænker jeg i terapi handler rigtig meget om. Det er dem, der siger, prøv at folk, være nysgerrig, være undersøgende. Ja. Fordi det er også sådan en måde at sige, det er nok farligt at tale om det her, ikke? Så fortæller vi, om det skal vi ikke røre, det skal vi ikke røre ved det her. Men der ligger ressourcer der, kvalitet. Ja, kæmpe, kæmpe ressourcer, potentiale, energi, kreativitet, spiritualitet, alle mulige ting, der ligger i det også. Så det er ikke. Men så det er i hvert fald en mulighed, når man mærker, jeg har brug for mere end det, der er nu. Det er, at jeg i en eller anden forstand går tilbage og ser på, hvad var det, du blev bedt om at hengive, eller kun gøre, når du var alene, eller ikke kunne tale om. Hvad kan man egentlig mere gøre? Altså, hvordan kan vi mere blive den her overgang? Som, altså, for at gøde den her. Ja, for at blive os selv, ikke? For at finde hen til den forandring, vi gerne vil. Fordi uanset hvad, altså, det eneste sikre, vi ved, det er, at ting forandrer sig, ikke? Sådan er det jo. Det, men spørgsmålet er, om vi kan blande os lidt, og hvordan vi kan blande os i forandringen. At det ikke bare, jeg havner et nyt sted, og så sker der de samme ting, eller noget, der rimer på det. Ja. Og det, så er vi næsten tilbage til den her Münchhausen her, ikke, med at sige, altså, om man kan trække sig selv op med håret, når man sidder i suppen, hvilket jo også er et paradoks, eller det kan ikke. Altså, at vi skal jo, jeg tror et eller andet sted, at præmissen, hvis man skal tage sådan det filosofiske, det siger, altså vi er nødt til at gå, men jeg mærker, der er noget, jeg godt kunne tænke mig, var anderledes, eller jeg har lyst til en forandring. Det er jo svært at tale om forandring, hvis du ikke selv synes, der er noget problem, eller noget udfordring, eller noget svært. Altså, der har jeg egentlig sådan. Altså, jeg spørger tit, når i min praksis, når folk inden parterapi eller individuelt, hvad vil du gerne tale om? Ikke? Og det er godt, at det kan være lidt konfronterende, ikke? Men det her for at prøve sådan, det er ikke noget, jeg gør hver gang, fordi folk er forskellige, men jeg kan meget godt lide at udfordre, eksempelvis parterapi, hvad er det? Først lad den ene tale, hvad er det, du synes, der er svært mellem jer? Hvad er det, den anden synes, der er svært? Hvad kunne I tænke, var anderledes? Altså, nødt til på en eller anden måde have i talesat, eller følt, eller mærket, at
ja, jeg vil gerne en forandring. Mm. Og før det ligesom er, og jeg tænker ikke kun, at det nødvendigvis skal være sådan verbaliseret, det kan også være en kropslig følelse, at jeg går ikke og har det helt godt, eller jeg kan mærke, at jeg er meget aktiv, eller hvad. Mm. Altså, men jeg tror, at det starter med det der, med at det kommer et eller andet sted fra dig, at du kan mærke, at der er noget, du ikke rigtig trives med, eller der er noget, du gerne vil gøre anderledes. Altså, der kan jeg da mærke eksempelvis med mit eget liv. Altså, jeg tror, at de tingene kommer, når de kommer. Jeg kunne da godt nogle gange ønske, at givet det her havde været lang tid før, men jeg forliger mig også med at sige, der var jeg et andet sted, og Metal Kirkus et andet sted. Jeg var ikke parat til det på det tidspunkt, og det er også noget med at på en eller anden måde sådan forlige sig med det, og finde en, og sige, det kunne da have været skønt, og mit rationelle kunne da godt have sige, jeg kunne have haft, ingen tvivl om det, et meget anderledes liv, og et meget lettere liv. Og der kommer den kærlige accept jo ind i det, at sige, men det kunne jeg ikke gøre på det tidspunkt. Nej. Det er jo, synes jeg, jo et stort sådan erkendelsesskridt at nå til det at sige, men jeg kan godt se det, men på det tidspunkt var jeg ikke i stand til det. Yes. Altså, da jeg var allermest grebet af min triathlonsport og trænede med en afsindig vildskab, det kan jeg da godt se nu, at der havde der været godt, men jeg var der ikke der, og der var ikke nogen, der kunne nå det. Nej. Vel? Så det er altså en, man let kan ryge i, hvis man har tendens til lidt selvfordømmelse, som nogen af os har. Og så sådan at sige, hvorfor gik jeg tilbage til ham, for eksempel, ikke, kunne jeg sige til mig selv. Hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor? Men altså, det er også det, jeg har lært oven på sådan nogle selvfordømmende perioder. De har også været lange, de har nærmest været lige så lange som selve det, jeg fordømte, hvis du kan følge mig. Mm. Altså, der var det, der skete, som ikke var godt, og så var der en lang periode, tilsvarende langsom, hvor jeg var sur på mig selv over det, ikke? Ja. Men altså, det er, der er igen det her, den her forståelse af, der er noget, der hedder timing. Og der er noget, der hedder timing. Ja. Modenhed. At hvis ikke der var destruktionen, undergangen, så ville jeg heller ikke kunne komme herhen i sikkerhed. Eller hvor det er, jeg er lige nu. Det tror jeg også, du sagde lige, når jeg hører lytter til en af dine podcast, ikke? Hvor du også siger det der med tak til fortiden. Ikke? Ja. Altså tak, fordi det her kunne ske. Ikke? Og, og det kunne jo eksempel også være, sådan, når vi taler forandringer, og der er jo, altså, der er jo millioner af forandringer, og mennesker har alle mulige forskellige behov, men det kunne jo også være et ønske om en forandring, kunne jo være det her med at sige, jeg bliver pludselig opmærksom på, hvor jeg fordømmer mig selv meget, og jeg kunne godt tænke mig at tale mere kærligt til mig selv, eller være bedre til at regulere mig selv, når jeg blev ked af det, eller såret, eller grundtænkt, hvad det er. Jeg kunne også sige, her kunne jeg godt tænke mig, en forandring, som, det ville jo være sådan, kan man sige, i min optik, et meget validt projekt at komme ind af min dør på Frederiksberg og sige, hvis jeg spørger, hvad er det, du gerne vil? Men jeg kunne godt tænke mig at ikke være så fordømmende over for mig selv. Ja. Okay, det er det, vi skal tale om. Okay. Og typisk vil man måske mere sige, jeg kunne godt tænke mig ikke at være så uduelig. Altså vil man måske mere typisk komme der, hvor man er i gang med at fordømme, ikke? Ja. Fordi det første skridt handler om at indse, hvad det er, man gør. Eller hvad? Ja, det vil jeg, altså... jeg tror i hvert fald en del, jeg ved ikke, om det er det første skridt, du godt hører, jeg værger mig mod at være filosofisk, ikke? På den måde at sige, jeg vil helst ikke sætte det sådan stringent op og sige det første, men jeg tror da i hvert fald, igen så er vi tilbage til det, jeg startede udsendelsen med, så jeg tror i hvert fald, det er et vigtigt element, det du siger, ikke? Altså, at? Det med at kunne se, det er faktisk det, jeg gør. Jeg kan jo godt lide det her billede om, og det synes jeg er en meget stort terapeutisk ofte gennembrud, det her, når mennesker kan begynde at se sig selv udefra. Mm. Jeg elsker det som sådan et awareness-udtryk, det her, hvis du eksempelvis får taget et måske lidt fortærsket, banalt eksempel, at være en pleaser. Yeah. Pleaseren kan måske have døjet med det, det har været der meget langt, men pludselig begynder pleaseren i processen at sige, gud Lasse, jeg kan også faktisk se her, sidste uge, der var jeg nede og handle ind, og ekspedienten var ret uforskammet, og jeg skyndte mig og sagde undskyld, ikke? Og det prøver jeg så at sige, men jeg prøver som en del af, bare det, du kan iagttage det, hvor jeg nogle gange siger til folk, prøv at være opmærksom på, nu skal du ikke gå ind og fikse det, men bare stop op og give dig selv et klap på skulderen og sige, jeg kan godt se,
hvad det er, der sker. Ikke? Eller jeg kan se min egen reaktion. Så jeg tænker, når vi begynder at kan se os selv udefra. Ja, altså jeg synes, det er nemlig et meget flot, det der spørgsmål til, jeg synes, det er meget flot, hvis man kommer og siger, jeg vil gerne holde op med at dømme mig selv så hårdt. Yeah. Altså det, ja. Og kan begynde måske også at tænke nogle situationer og kunne mærke, og her kan jeg godt se, lad os sige, du sidder i en eller anden kontekst, selv måske i et trykselskab, og pludselig, gud, der kunne jeg godt se, der kom et brev, hvor jeg sidder og dømmer mig selv her. Det kan jeg egentlig godt selv høre, eller er du klar over, hvad der sker her, ikke også? Ja, fordi ofte, nu er jeg totalt subjektiv, der er overhovedet ikke noget akademisk filosofi med trin, når jeg nævner det på den måde. Det er kun ud fra min egen erfaring, så tænker jeg bare, at det, der sker først, det er, at jeg oplever andre dømmer mig, for eksempel. Ikke? Altså, hvad end det er, jeg skal have arbejde på, det oplever jeg igennem andre. Okay, de dømmer mig. Og så er der en tid, hvor det går altså med det, og fokuserer på alle dem, og så er det... Når andre dømmer dig. Ja, og så kan jeg senere komme kravlende til terapeuten og sige, måske har jeg et eller andet med dom, fordi det er det, jeg oplever, andre gør ved mig. Nå, det var bare... Ja. Men der kan man sige, at den gavle ved, at man siger, at det var bare at gå videre, ikke? Men det er det, der er jo, tænker jeg, det er også en... Og det er jo ikke sådan en quick fix, men det her med for eksempel, når du siger sådan, hvad andre synes om dig eller om mig, der tænker jeg også af, når folk snakker om værktøj, det her med at kunne smage på tingene, ikke også, og sige, nogle gange har vi jo, hvis vi netop føler, at andre dømmer os, så kommer der en eller anden fordømmelse eller et eller andet udsagn, og det er det, du tager det ind med det samme, det kommer helt ind, at du får ikke smagt på tingene, vel, og det her billede med at sige, smage lidt på tingene, sige, at sådan har jeg det faktisk ikke, jeg kan godt høre, hvad du siger, men det er egentlig ikke sådan, det er for mig, og begynde kunne jo være sådan en, hvad skal man sige, en konkret øvelse, jeg kunne få lyst til at give dig, at sige, det her med at prøve at tænke at gå og smage på alt det, der kommer udefra ind i dig, ikke også? Hvem siger, fordi hvis du ikke har det der filter, så tager du alt ind, og det kan gøre rigtig meget skade, men som du selv har været lidt inde på her i udsendelsen, måske kunne det være nogle projektioner, måske kunne det være noget, der var de andres, men du får taget det hele ind, og ser det som fordømt, at det er mig, der er noget forkert, ikke? Men jeg begynder at have den, der siger, det føles egentlig ikke rigtigt for mig, eller sådan har jeg det egentlig ikke. Jeg arbejder jo meget sådan, kan man sige, med den der også selvstøttede terapien, på den her måde mere, hvordan er det, når jeg siger sådan for dig? For det for at styrke den med, sid og smag lidt på tingene, ikke? Og så kan det være, du siger, smage-agtigt. Det føles, det kan jeg godt se, Lasse, det vil jeg gerne, det giver meget god mening, den kan jeg, så vil jeg jo invitere til at mærke, hvordan er det i kroppen, og måske tage en stik op i hovedet, men hele den med at smage på tingene, og så også det der med her, den at sige, jeg har altså også den mulighed for at spytte det ud og sige, nej tak, det var rent faktisk ikke mit, det kunne jo være, som du, en projektion, ikke? Right, ja. Yeah. Så det kan jo gøre meget skade, når du snakker om, og når du åbner lidt op og taler om den her fordømmelse for andre, du kan opleve, så får jeg også en fornemmelse af, du tager den også meget ind. Ja, jamen det kan jeg se rigtig meget sandhed i, du siger der. Grunden til, at jeg lige blev ved det, var fordi du sagde, at det gav eksemplet med, hvis man kom til terapeuten og sagde, jeg vil gerne stoppe med at fordømme mig selv så meget. Altså, den synes jeg bare, det, altså, der mestrer man jo virkelig at se sig selv udefra, så. Fordi hvem er jeg så? Er jeg, altså, jeg vil gerne stå op med at fordømme mig, ikke? Hvem er, altså, så har man jo identificeret sig med, måske nærmest, altså, bevidstheden. Hvis man kan det. Det er tit det, der er svært at se, jo, ikke? Ja. Altså, så direkte at se sit problem direkte. Men det er måske også det, du skal... Og nu lyder som om, jeg er... Det lyder nærmest som om, du er terapeut, hva'? Jamen, er livslange... jeg er også alt muligt andet, ikke? Jeg er også terapeut, men jeg er også alt muligt andet. Det er du. Vi skal se på dit horoskop lige om lidt. Ja. Var du ved at sige noget? En tanke, du vil gøre færdig? Nej, altså, jeg tror, jeg... Nej, den fortonede sig i det kaos, som vi indeholder. Jeg tror, jeg vil sige, det var faktisk lige, hvad jeg ville sige, som jeg egentlig havde også tænkt, jeg godt kunne tænke mig at sige i det her program. Det er det her, nu har jeg jo tænkt mig omkring det her med du er meget klar, at jeg som filosof og terapeut, og det har jo sådan givet mig et vis, har jeg følt et vis
pres i det, men jeg kan mærke, at det her med, at jeg gør mig sindssygt umage på den måde, for at måske komme lidt væk fra filosofien, og når jeg taler med mennesker, så prøver jeg at, jeg ved ikke, om jeg altid lykkes i det, men det der med at sige, er det sådan, det er, hele tiden prøver at sidde og tjekke af det med frem for at sige, at det er sådan her, det er, det er sådan, du er, det her med hele tiden at mærke, ikke, er det det her, at give folk mulighed for at sige, og det, som jeg siger før, smage på det, ikke, og hele tiden kunne det være sådan, eller hvis jeg refererer til den ene partner og siger til den anden, var det det her, du sagde? Ikke? Selvfølgelig ligger der et teknisk knep i det, at folk får lov at sige, hvad det er, men jeg har også en ydmyghed over for sandheden på den der måde. Ja. Og der har vi jo, kan man sige, der kan jeg jo ikke lade være at trække på min den del af filosofien, jeg godt kan lide den eksistentielle, ikke? Hvor Søren Kierkegaard også siger, at subjektiviteten er sandheden. Ikke? Også. Og det synes jeg er enormt vigtigt, i hvert fald når vi er inde i terapien, ikke? At holde fast i, subjektiviteten er sandheden. Ikke? Også. Det er sådan her, det er for mig. Men arbejde med, hvordan kommer jeg så tæt på at sige, sådan er det for mig. Fordi du kender måske den der følelse, at nogle gange den der, hvor dejligt det kan være at sige, sådan her er det for mig. Ja. Subjektiviteten er sandheden. Ja. Ja, jeg kan nærmest ikke andet. Hvad siger du? Jeg kan nærmest ikke andet. Nej. Det er også nogle ulemper. Men jeg kigger lige på noget, du har sendt mig her. Du nævner også Albert Camus. Jeg ved ikke, om var der noget, du vil sige omkring... Det lyder meget. Jeg vil gerne lade dig sige det, du har skrevet her. Det lyder intriguing. Det er fordi vi talte lidt i starten det her omkring at lykkes i det her med mennesket er en overgang og en undergang i forsøget på at finde sig selv og det er måske også som det ved jeg ikke om du har spottet eller ikke. Men som om mit sind kan gå dystre veje, kan gå mørke veje, og det kan det også nogle gange. Så jeg selvfølgelig, når jeg nævner det her med, det har jeg været meget optaget af, også sådan filosofisk, det her med hele den der, hvor vi ikke lykkes i det der. Ikke? Og der synes jeg jo, Albert Camus er jo på en eller anden måde sådan det sådan mest rendyrkede. Camus siger jo et eller andet sted, at der findes kun et relevant filosofisk spørgsmål, og det er, vil du leve? Eller vil du ikke leve. Ja. Han ser selvmord som en mulighed, ikke også? Og Camus ser jo det menneskelige liv som sådan en slags Sisyfos-myte, ikke? Og vi hele tiden er på vej, hver gang vi lige er nået til, så ruller det ned igen, og så starter vi forfra. Og det blev ubærligt for ham, og han valgte så at tage sit eget liv, ikke? Så han er jo sådan den der, man kunne næsten kalde ham digterfilosofen, ikke? Som på en eller anden måde, ikke bare filosofi gennem det skrevne, men viser også i kød og blod, at han valgte ikke at være her. Fordi han... Det var for altså arbejdet med det var for han bruger begrebet meningsløsheden, ikke? Det var simpelthen for meningsløst. Og det kunne man jo vælge at sige nej, han lykkedes bestemt ikke i det her med at finde et anker i sig selv og finde sig selv og sige det her det er sådan jeg har det og kunne rumme i det der stoppede han. Det er virkelig interessant. Altså nu er selvmord et af mine emner. Så jeg skal nok, jeg vil ikke gå ud for langt af den, men vi vil lige spørge, var det ikke også mere almindeligt at tage sit eget liv dengang? Altså sådan flere, der gjorde det? Nej, det tror jeg ikke. Det er rigtigt? Det tror jeg ikke var mere almindeligt. Nå. Og det skal jeg ikke kunne sådan lægge, det må historikerne for sig, men jeg tror, da Camus gjorde det i hvert fald, var det en stor ting, ikke? Ja, men det er jo stort. Det er ikke for at negligere det, det er bare, jeg synes, at det er blevet mere, eller det ved jeg jo ikke, jeg ved ikke dengang, bare sådan at forstå, subjektivt forstå, at det er blevet mere patologiseret i dag, altså sygeliggjort. Men der kan man jo sige, når man taler om også filosoferne og Kierkegaard, der taler om de her grundtemaer, som eksistentialisterne vil snakke om, og der er jo det, vi har valget, altså valget som mulighed, hvor han virkelig jo skærper det, Camus, og siger, valget om det mest fundamentale valg, ifølge Camus, om du vil leve, eller om du vil tage dit eget liv, ikke også, at det er sådan helt grundlæggende, og i virkeligheden det eneste, der er, ikke? Og hvor han så vælger, men der vil jeg jo sådan, i hvert fald det sted, hvor jeg er nu, jeg har også været meget fascineret af Camus, det er sådan set stadigvæk, men jeg tænker også, at han skulle have noget terapi, ikke? Altså, han på en eller anden måde, han kommer ikke i mål med det her, om at finde en accept af sig selv, og med de følelser, der er, de ting, der er, og svære ting, men det bliver for ubærligt for ham, ikke? Okay, jeg har et vigtigt spørgsmål. Skal jeg se, om jeg kan formulere det? Pres? Åh, nej.
vi taler om, altså om du lever eller ikke lever, og som I hørte, så det, som vi gør, at vi vælger livet, det er også, at vi bliver til dem, vi er. Ikke? Det, der så også kan overvælde os som mennesker, det er jo verdensforhold. Ikke? Så den tid, vi er i nu, såvel som sikkert mange andre bagudrettede tider, der kan man følge, men altså, skal jeg overhovedet stræbe efter mit fulde potentiale? Er det ikke lidt ligegyldigt på at tænke på, at derovre, der er krig, og man må altså leve helt anderledes, bare for at kunne trække vejret? Altså, der handler det så om ikke om at få et job, du godt kan lide, vel? Det handler bare om at finde et eller andet, du lige kan spise. Så hvorfor skal jeg gå efter det fulde udtryk af mig? Er det overhovedet det, der er meningen? Ja, der tænker jeg, hvis du stopper der, ikke, så man kan jo vælge at tolke det på forskellige måder. Man kan jo også sige, at der har været krig før, og vi er kommet over det, og for at kunne komme ud af den her krig, altså, og det er ikke, altså, så skal vi også, der skal også være nogen, der har ført videre, eller hvad ved, altså, og det er det, hvis jeg, du bliver, når du siger det på den måde, så tænker jeg jo, der er jo lidt tilbage til det, så okay, der får meningsløsheden, og jeg forstår, tro mig, jeg forstår godt, jeg anser det her med meningsløsheden og recension, og det altså, er jo noget, der er der, og jeg forstår godt, men jeg synes også, når du taler derudfra og siger, skal vi så i det hele taget i verden, som der er, giver det i det hele taget mening at stræbe efter sit fulde potentiale i en verden, hvor ondskab og kaos og krig. Ja. Men det er jo, og det kan jeg ikke svare på, men det er jo sådan, du fortæller om noget, som er en del af det her med, at du kan resonere. Ja. Måske kan du resonere uendeligt, for igen at referere til Søren Kierkegaard, en uendelig resignation, ikke? Giver det i det hele taget, ikke også? Så man kan sige, i hvert fald det der med at kigge på den der, når du sådan siger det, så den der side i dig, som siger, giver det i det hele taget mening, ikke? Og det er jo det, kan vi vel, der siger, nej, det giver ikke mening. Ja. Det giver ikke mening, for når jeg har rullet stenen op, så ruller den ned igen. Når den her krig er slut, så kommer der en ny... Jeg forstår godt den meningsløshed, ikke? Og når jeg så selv står og skal træffe nogle store valg om, hvilken retning mit liv skal gå i, så er det, at jeg godt lige kan møde den igen. Fordi, jamen, måske er det slet ikke så vigtigt. Altså, bare gør et eller andet. Fordi, altså, måske er det slet ikke muligt at lykkes som menneske, eller det er ikke nødvendigt i hvert fald. Nej. Altså. Og det er jo... Ja, det kan jeg ikke svare på. Altså, jeg tror, altså, når du siger det sådan, det er jo, det talte vi også om, før vi startede, det er jo meget store spørgsmål, som jeg også skrev til nogle gange, og siger, kan vi hjælpes med at holde fast i tanken, så vi ikke... Ja, jeg ved godt, det er en voldsom en lige her, men altså... Den er jo reelt nok til, når du står og skal altså, sætte noget i perspektiv. Ikke? Vil du så vælge at se mest på katastrofen, eller vil du vælge at se på de muligheder, der så er? Men, og det er måske det, jeg sådan, hvis jeg skulle være sådan lidt flamboyant måske, at sige, hvad er jeg, så starter jeg med at sige, min modvillige måde at blive sat i en eller anden kasse, men jeg ser jo, at der er i hvert fald en filosofisk del og en terapeutisk del, og så er der jo også en spirituel del, ikke, som handler om noget med taknemmelighed. Så det her, det er så kort et moment, og jeg synes, og nu er jeg også ved at være en ældre herre, men jeg har selv altså en proces, hvor jeg faktisk synes, at det er, altså jeg kan for eksempel, når du taler om krig og det er jo bare min subjektive historie, det der, jeg vil ikke gøre det til et filosofisk ophav, eller sådan er det for alle, men jeg kan mærke det her med at, for mig vejen med at sige, acceptere nogle ting, og for eksempel, når du nævner det her med krig, og evige krig, og rædslerne bliver vel, jeg ved ikke, de er konstante, men de er i hvert fald ikke pæne, at det der med at sige, at vores univers er også lille i forhold til det store, ikke? Altså det der med, det her, der sker, og hvor der så kommer en anden del i en måske mere spirituel del, og det er en gave, og det er meget kort tid, hvordan vi så... Det er virkelig kort tid. Ja. Og der kan jeg i hvert fald være i min ud, at sige, det der på den, og det er så på den helt store klinge, når det her med accepten kommer ind og siger, men på trods af, kunne man næsten være sådan en Kierkegaard i sprog, sige, på trods af det absurde, og på trods af, hvor vanvittigt, på trods af det ikke, altså livet måske også, og det kunne sådan være en Kierkegaard-formulering, altså livet på trods,
på trods af alle de her, så er vi her et eller andet sted. Ikke? Men jeg giver dig ret, det er jo et eller andet sted noget, der for mig giver det mening, og jeg mærker også smerten, jeg mærker også de ting, men jeg kan også hive det frem i mig, på trods af alt det, ja, så sidder vi to lige her og nu. Det er rigtigt, det skal ikke lamme os. Det ved jeg ikke, hvad vi skal, men... Skal det i hvert fald ikke lamme os. Altså, nej, lige præcis ikke, er det der. Og ellers har vi jo Camus, hvis det bliver, at hvis den er, så er det jo sådan, at det lyder meget, ikke, men så er der jo den mulighed. Så er der den mulighed, ja. Så længe vi vælger livet, så kan vi lige så godt prøve at gå efter. Og få hele os udfoldet. Ja, og jeg tror, så er vi jo lidt tilbage til, jeg tror, og det er en trosag, og der kan jeg ikke lade være med at igen drille mig selv lidt med filosofien, ikke? Fordi Platon han skiller mellem det, han kalder episteme og doxa, ikke? Hvor episteme det er viden, det er det vi ved, og så det andet der er tro. Ikke? Også jeg er blevet mere til det noget, jeg tror det her, ikke? Men jeg tror, oplever hos mig selv, men også hos mange af de mennesker, jeg taler om, at det her med accepten af at gå med, som vi snakker om forandringens paradox, med det der er, tror jeg åbner nogle veje til også en større livslæde, og sige, det er det her, der er. Mm. Det bliver en lang kamp for mig at lave tingene om. Ja. Mm, yeah. Ja, jeg synes, det er så vigtigt, det vi taler om lige nu. Sådan astrologisk taler vi lige oven på en eklipsesæson, hvor der er store forandringer fra mit perspektiv. Kapitler, der lukkes og åbnes, og en lunareklipse, fuldmånen der ting, der kommer frem i lyset. Og hvis man hører det her senere, så er der sikkert en ny eklipsesæson, der er lige om hjørnet. Men bare for at sige, at det er så vigtigt at have nogen at filosofere med, når der er sådan noget forandring. Ikke? Fordi der er jo ikke et klart svar. Vi kunne også gå ind og være coach og sige, du skal bare gøre det. Do it. Men det er jo ikke altid sådan. Men der er mange dele af sig selv, der lige skal snakke sammen og finde ud af, hvad er det næste skridt herfra. Altså for mig hjælper sådan nogle store tanker her, lige at kunne dele det, vende det. Ja. Og det, hvad det er, så synes jeg, når du siger sådan, det er simpelthen så dejligt at høre, ikke? Fordi der er også en af de her udviklingspsykologer, Daniel Stern, der siger det her med, at vi er født til at deltage i en andens nervesystem. Det synes jeg er sådan et smukt citat, ikke? Vi er født til at deltage i en andens nervesystem. Og det betyder, når vi to sidder her og deler, fordi jeg har på præcis samme måde som dig, at på trods af det svære ting, vi ser, så det her at kunne sidde og dele det med dig, har en kæmpe stor værdi, ikke? Ja. Jarlum, en af de store sådan eksistens terapeut, ja, filosofer, men også terapeut. Ja. Han har også sådan filosofi og terapi har eksistentialismen og psykoterapien, men han siger jo også det, og jeg synes det er så utroligt smukt. Han siger det her, når du taler om forandring og har inviteret mig i dag til at tale om forandring, så siger Jarlum nogle gange på trods af alle de her teorier, alle de her smukke og alle de her store, som også har fyldt her i dag, måske det, der i virkeligheden er helende, det er kontakten mellem mennesker, det er, at vi ser hinanden. Mm. Hvis du kommer et sted og siger, at du er ramt af skyldfølelse, eller ikke kan være god nok, det øjeblik, du kommer og bliver set i det, bliver præcis. Set, ikke? Ja, præcis. Bliver mødt. Og det synes jeg er så utroligt smukt, ikke? Fordi nogle gange, det skal også være, så vil vi gerne overdynge det hele med ord og forklaringer og rationale, men måske i hvert fald ifølge den her tilgang, ikke? Det i virkeligheden, når vi sådan kommer hen, det er at blive set i sin glæde, i sin smerte, i sin taknemmelighed, sine frustrationer, og du er okay, og du bliver set. Hvis du bliver set. Ja, det er forløsende i sig selv. Den sidste ting, som nok hænger sammen med det her, jeg lige vil høre dig tale lidt om, inden vi går videre til et sjovt horoskop og trække kort, det er begrebet awareness, som du har nævnt for mig et par gange. Hvordan bruger du det? Hvordan forstår du det? Awareness? Ja, det er godt. Altså man siger, det her med, og jeg er jo så heldig at være uddannet gestaltterapeut, og gestaltterapien har også udviklet sig rigtig meget. Det kan vi måske tale om en anden gang, men sådan den mere moderne gestaltterapi har også på en eller anden måde inkorporeret, det er jo sådan et buddhistisk begreb, det her omkring awareness, ikke, som jo betyder at være opmærksom. Og man kunne sige sådan, hvis man siger meget sådan coaching og floskelagtigt, så kunne man sige,
awareness er vejen til forandring. Ikke? Men det her, vi snakker om at se sig selv udefra, i det øjeblik bliver jeg opmærksom på, det var også det, vi sagde, hvordan starter vi en forandring op? Ikke? Mm. Det her med, at jeg bliver aware, der er faktisk noget, der er svært, eller jeg kan mærke, at mit hjerte banker hele tiden, eller jeg reagerer hele tiden, som om jeg er ved at blive angrebet, eller sådan noget. Altså det her, jeg bliver aware, jeg bliver opmærksom på noget. Så den del af awareness, som måske startskuddet på forandring, men så er der selvfølgelig også med awareness, man taler om, og det er meget inspireret af det her, men man taler om awareness-zoner, hvor man ligesom deler den op, og hvor man har en awareness-zone, der siger, hvad er det, jeg tænker? Og den er vi jo enormt stærke i, sådan også kulturelt i vores del, at det med, hvad jeg tænker, vi ryger ofte meget op i hovedet, og det synes jeg jo er en kæmpe kompetence, og en kæmpe ressource, at vi har vores hjerner, og vi kan operere i fortid og nutid, så det kan bestemt guide os i meget, både omkring os selv, men det har jo også det her med normerne og de andre, så vores tankevæsen kan også farvilligt. Så der er det her, hvad det er, jeg tænker, og så den anden awareness zone, det er det her med, hvad er det, jeg mærker, jeg kom ned nogle gange i kroppen og arbejde med, det siger min krop, der kan være noget, jeg skal reagere på, så hvad er det, jeg mærker, og så den sidste awareness zone, hvad er det, jeg sanser, og man kan sige, arbejde med sådan en awareness overhovedet, de her tre møllesten. Det er en måde at være i verden på. Hvad tænker jeg? Hvad mærker jeg? Og hvad sanser jeg? Right. Tre awareness-zoner. Tre awareness-zoner. Så man ligesom ikke kun gør en af dem, men altså, har alle tre. Så kommer vi over på, så går vi næsten over i filosofien til, hvad er så den rigtige måde? Men jeg tror meget på, at de her tre awareness-zoner er tre ligesom store møllesten, ikke? Som hvis vi kan have aktiveret tre, ja. Altså nogle gange er det jo smadret godt det der med at sige, hvis du sidder inde i en situation, så er det der, vi var også inde på det der med at smage på tingene. Nogle gange have tillid til den awareness, som du siger, hvad er det, jeg mærker? Jeg bliver urolig her, eller det føles ikke rart på mig, så jeg siger nej, tak. Ja, det er det arbejde, man gør. Det er i hvert fald hos mig rigtig meget med det her, hvad er det, du mærker lige her, du hvad? Ja. Okay, men tak for alt det. Vi skal snakke lidt om dit horoskop. Spændende. Hvad siger du til det? Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Jamen, du har også været lidt sjov, jo, fordi så ved du ikke, hvornår du er født, og så er det kl. 12, og så er det kl. 14, ja, og så er det først efter 16, så altså... Ja, det tænker jeg også. Jeg ved ikke. Men så derfor, så det jeg vil sige til dig, er noget, som ikke ændrer sig den dag igennem. Altså, vi astrologer kan jo godt lide, ja, okay, nu kan astrologer jo ikke lide at blive slået i hardcore med nogen, men altså jeg som astrolog kan bedst lide, når der er et helt klart tidspunkt, så at man... Men det tænker jeg jo lidt nysgerrig op, at hvad ser du som astrologi som en videnskab? Fordi jeg tænker, det er jo klart, hvis man har den, nu kender jeg ikke så meget til det, men det er vigtigt, hvad tid på dagen blev du født, ikke? Hvis det får et tidspunkt, som ikke er rigtigt, så har det jo indflydelse på det hele, så ser du som astrologi som en videnskabelig, eller hvordan ser du på det der? Ja, vi kan jo ikke rigtig sige, at det er videnskabeligt. Altså hvis... men der indgår jo videnskab. Der indgår jo videnskab, fordi det er baseret på astronomi, ikke? Så men altså hvis astrologi skulle ligge et sted, så er det jo under the arts, ikke? Ja. For dig. Det er sådan rent akademisk. Ja. Så men altså videnskab er jo en del af det, fordi det er baseret på astronomi, men astronomer er ikke så glade. Og tale med astrologer længere. Der var en gang, men... Ja, men jo, det er et vigtigt tidspunkt. Men uanset hvad tidspunkt på dagen, så er der ikke nogen tvivl om, at du er i dit andet Saturn return, og du er også i dit femte Jupiter return. Der kan man så se lidt om, hvor hurtigt de her planeter kredser, ikke? At Saturn er væsentligt langsommere end Jupiter. Men altså det Saturn return, det andet Saturn return, det oplever vi omkring de 58 år, fra 58 til 60 år. Og det er en rites of passage. Hvordan siger man det på dansk? Altså sådan en initiering, overgangsrite. Ja, det giver jo meget god mening, også når vi taler om at være på broen og... Ja. Ja, lige præcis, super, absolut. Altså, det er, at man bliver klar til noget andet, eller det næste. Og det, som Saturn så kan få styr at opleve, indre eller ydre, til et form for pres. Fordi man ved,
jeg er nødt til at gøre noget med mit liv, og man er ligesom klar over, at der ikke er mere tid at spilde. Altså, det skal også bruges fornuftigt. Og du har så, altså de her to, jeg nævnte, det er jo sådan nogle cykluser, du kan forudsige, ikke? Men du har så også Uranus på din måne, og det er igen noget, der sker hele den her dag, så det er ikke, gør ikke noget med tidspunktet. Men det er en aktivering af dit your higher mind, altså din højere bevidsthed, ja. Simpelthen. Og det kan gøre forskellige ting, og vi vil sgu ind i en dybere samtale for at gå helt sådan, ja, reflektere autentisk omkring det. Men Uranus handler om at ekspandere, ja, både din bevidsthed, men faktisk også din sociale cirkel. Altså det kan godt være, at du har lyst til at lave noget mere fællesskabsorienteret med nogen, som vel at mærke deler en vision, som du synes ligesom hører til det højere luftlag, hvis du forstår, det giver, ikke? Det tror jeg, det forstår. Det giver god mening. Mm. Så det kan både være, at der sker et eller andet uventet, og du møder nogen, og det kan også være, at du i din egen selvstændige virksomhed begynder at lave aktiviteter, der involverer fællesskab. Men altså, der står i hvert fald ret meget ny retning her. Om det så er noget, der du har taget tilløb til, eller om det er noget, du vil have finde, det må du fortælle om. Jeg er meget nysgerrig på det, du snakkede om ved triathlon der. Altså, du har Mars i konjunktion med solen. Det giver i hvert fald, altså Mars, det er sådan styrke, ikke? Ja. Og ja, også der i forhold til sport, så sådan, at det er intensiveret, når det står så tæt sammen med solen. Hvad er det? Ja. Er det din baggrund? Jamen, jeg tror, at hvis jeg sådan skulle tage mig selv i terapi, vil jeg sige, det var også det er rigtigt, det her med styrken betød noget, og det gav mig også noget kort, men det var også et skjold, jeg havde okay. brug for, altså den måde, min tilgang til det var meget styrke. Og konkurrence. Ja, så det var, udover det gav en masse fantastiske ting, og det her med at kunne bruge kroppen på den måde, som jeg nu kunne. Det var jo en stor, altså kan man sige, hvor kroppen, og det var jo også optaget sådan filosofisk med kroppen, der er jo filosofisk, at kroppen er frihed, ikke? Og det her med at kunne svømme 5 kilometer, eller kunne løbe, hvor andre løbe 25 kilometer, og cykle til frem og tilbage i meget, meget langt, så det gav jo sådan en følelse af sådan noget fuldstændig, Nietzsche ville sidde og klappe i hænderne, ja. Og sige, overmennesket, ikke også, men jeg kunne mange ting med, ja. Med den der krop, ikke? Og hvis jeg var helt nede i kroppen, så gav det mig rigtig, rigtig meget. Men i min rejse måtte jeg også netop erkende, når vi taler tilknytning, og så der lå også nogle meget store ting, som jeg ikke var klar over. Så sporten, selvom jeg kan sige en masse pæne ting, så var det også, når vi taler om at ikke lykkes i projektet, om at det var en reaktion på noget, det havde et formål, yeah. som var måske lidt, altså det ydre formål, men bag det ydre formål, altså, der var noget andet, ikke også? Der var det også en strategi for at holde, og det virkede meget effektivt til at holde noget andet væk, ikke? Yeah. Og det kan vi jo se, altså der er jo taknemmelig for alle de år, der har været med sporten, men jeg er også taknemmelig for, at jeg på et tidspunkt sagde, nu har jeg ikke behov for den mere. Så jeg kan godt stadigvæk lide kroppen, og synes, det er dejligt, og jeg ville være ked, hvis den var en begrænsning, men jeg har ikke... Ja, altså det skete, og det var, synes jeg selv, meget sådan en del af mit liv, som er noget, jeg tror, det virkelig giver mig glæde, og sådan et, bliver helt varm i, føler mig som sådan en sommerfugl, der, altså på den her, hvor jeg havde trænet så meget, vi taler så om 20-25 timer om ugen, rigtig, rigtig meget, ikke? Det der med at kunne sige til det, og det var selvfølgelig ikke sådan helt vist, men det der med at sige, ved dig, nu har jeg ikke, du har været der, du har virkelig været sød ved mig, du har hjulpet mig rigtig meget, tak for det, jeg har ikke brug for dig mere. Ja, ja, så jeg tog nærmest fra den ene dag til den anden, ikke? Og sagde farvel. Og jeg var så stolt af mig selv, fordi jeg følte sådan nogle gange, skal jeg ende som 50-årig mand med barberet ben, ikke? Og jeg var så tæt på, ikke også? Og det der med at sige, let it go, men med slip det med kærlighed og taknemmelighed, og se det der, fordi jeg siger, jeg har ikke. Yeah. Og der følte jeg faktisk selv, altså min egen, så at sige,
der kunne jeg mærke min forandring og sige, der er noget, der har betydet så meget. Der har været noget, der har været, jeg vil næsten vælte og sige, det har været så livsvigtigt for mig at gøre det, for at berolige hele mit nervesystem, for hele mit sind, for at kunne være i verden. Ja. Men jeg nåede til et sted, hvor jeg siger, nu har jeg ikke brug for det mere, fordi nu kan jeg være med mig selv på en, det lyder så også at sige, på en dybere måde, men jeg har ikke behov for denne her reaktion. Men jeg kan ikke brug for at give den, hele tiden give den det her, nu kan den del få lov at have været, men det er en del af mig, det var noget, som også var der. Så sporten gav dig altså en hel masse, som du så altså, men du kunne undvære sporten, og så havde du stadigvæk det, du havde stadigvæk den kontakt til dig selv, måske endda nej, det er ikke så meget, det er mere det, jeg tror, eller mærker af sporten, som var fin og dejlig, men havde også det formål, at den hold smerten væk. Den holdt alt min arousal, mit nervesystem, som var uroligt. Det holdt noget væk, så det havde et formål, som ud af sporten, og så havde der også et formål, om der var sider i mig, som jeg kun kunne agere på. Så da jeg nåede, i hvert fald i noget af den, og jeg er jo kun et spirende frø eller sted, da jeg nåede noget i mig og fik kontakt med nogle andre sider, så kunne jeg slippe den der. Se, nu har jeg ikke så meget brug for dig mere, men slip den i accept, men du var vigtig for mig, du har hjulpet mig så meget, fordi hvad hvis jeg ikke havde det, var jeg så blevet misbruger, eller var jeg så blevet, hvad var der så sket, så jeg kunne sige farvel til den, men jeg kunne mærke. Så det var en afhængighed, og noget, der skulle holde noget andet for dig. Det var i hvert fald noget, jeg havde i hvert fald rigtig meget brug for det, ikke også? Ja, og interessant. Hvornår slap du det? Hvor gammel var du? Jamen, der var jeg faktisk helt oppe i, hvad var jeg, 45 eller sådan noget, fordi jeg var sådan, der kørte nogle forskellige cykler, det med det der cykluser med det der sport der, ikke også? Men det var sådan endelig slap, det, ikke? Der var jeg sådan omkring de der 45, og det var, men jeg kan så se, når folk laver, jeg kan mærke, jeg er fuld af gode følelser, ingen fordømmelse, eller ingen, altså det er jo det, der man også har mærke af, jeg føler ikke, at der er ikke brug for projektionen, der er ikke brug for, eller sige, hvordan det er for andre, fordi det kan være, de har en helt anden historie end min, men jeg kan mærke min egen historie, og hvordan det var at sige farvel til den, ikke? Jo, så det, du er afklaret, og så giver det mening at kunne give slip der. Ja. Så hvad med det her ting, jeg har snakket om med et overgangsrite, som du er i færd med nu? Altså, du tænker også, du ser overgangsrite, det her med at være på broen, og være på et sted fra det andet. Jeg ved det faktisk ikke. Altså, jeg kan mærke, at der er, altså accepten kommer mere og mere, også af andre, min verden omkring mig, og min den tilstand, altså det sted, jeg er, som jo på mange måder, det kan man, altså, som har både sorg og glæde i sig, men det er sådan her, det er. Altså det der med forventninger og forestillinger om, at andre skal gøre mig glad, eller det er også de andre, eller det kan jeg mærke, at det bliver, det er uddømt, mindre på en eller anden måde, ikke? Ja. Altså for eksempel sådan et billede, som jeg tolker som et billede, for eksempel, jeg har et sommerhus, som er mit retreat, og som det giver mig så meget at komme op i naturen, og bølgerne har nogle decibel i modsætning til København, hvor bilerne, de har formodentlig de samme decibel som bølgerne, men bølgernes decibel, de spiller med mit nervesystem og giver mig ro, selvom de måske har det samme decibel som en bil, ikke? Men det der, når jeg kommer op det der sted, ikke, hvor jeg måske før havde meget, om det skulle være på en bestemt måde, at jeg skulle gøre de ting. Nu kan jeg ligesom, hvis jeg også er rastløs eller føler uro, så kan jeg blive ved med at være deroppe og sige, ja, jeg føler uro i dag. Og det er dejligt, og med det er også, hvis man lidt med at se sig selv udefra, det der med, at jeg behøver ikke agere på det eller løbe. Det er sådan her, det er. Jamen, det tror jeg altså, virkelig er modent, og en del af din Saturn-proces der. Altså, fordi den, altså, for mig vil den restløshed også kunne, altså, få søen til at komme frem, den her søg for tvivlse, ikke? Mm-hmm. Altså, så for bare sådan, jamen, sige, ja, den ligger så der. Og her sidder jeg, ikke? Det er jo det modne. Ja. Altså, det er jo ikke fordi, for jeg så lyst til, det er måske min, når du også talte det til at starte med, det med, at vi kunne kritisere os selv, så kan jeg sige, at jeg er jo ikke i Buddha-stadiet. Nej, det er det godt. Men fordi er jo, der er jo stadigvæk også for det, men jeg kan mærke, der sådan, hvis man skulle tale om sådan en tendens, så kan jeg i hvert fald mærke, at der er mange der situationer, er hvor livet går mig lidt imod, og min måde at håndtere det på, er i hvert fald i mange situationer, hvor jeg kan mærke, at der sker noget, jeg går ikke ind og sådan, tager det samme livtag med det, eller jeg går ikke ind og laver, hvor der sådan,
velkommen til. Og så er vi jo tilbage til noget, det vi har talt. Så oplever jeg i hvert fald på mig selv og min egen, det er faktisk der forandringen sker. Ja. Forandringen sker ikke, når jeg tager livtag og kæmper med verden, eller følelserne, eller mig selv. Så bliver jeg bare ved med at køre rundt i... Det er reaktion, ikke? Det er det i min reaktion, lige præcis, ja, som jeg tænker. Ja. Men når jeg kan favne alle mine mangler, og restløsheden, og ensomheden, og nogle af de, som er temaer i mit liv, når jeg så det er der, det kommer. Ja, ja, spændende. Ja, men det er sådan en ny form, som jeg ser det, eller en form, som får en kraftig dosis inspiration til at forme sig lidt i en anden retning. Ja. Ja. Som jeg sådan astrologisk ville alligevel se en lille kort analyse. Men vi kunne blive lidt klogere for at trække kort. Har du mod på det også? Meget gerne. Der ligger de her tre bunker, og du blander dem hver for sig. Jeg blander dem hver for sig. Ja, og så kan du lige stille et spørgsmål. Det kan være det, vi har talt om, eller noget helt andet. Kan jeg finde mere fred? Mm. Ja, så måske hvordan kan jeg finde... Ja, man kan altid finde mere fred, ikke? Eksempel dø til sidst jo. Ja, eller kan jeg finde... Måske så skal vi... Det, tak fordi du hjælper mig. Måske jeg skulle sige... kan jeg finde mere accept? Ja, eller hvordan? Vi spørger hvordan? Ja. Hvordan kan jeg finde mere accept af det, som er? Ja, det synes jeg lyder som et godt spørgsmål. Det kan du godt lide. Ja, som noget, de kunne svare på, ikke? Ja, jeg er helt fordi med. Fordi de kan jo ikke sige ja eller nej, jo. Nej. Så du trækker bare det kort, som du synes fra bunken, og et fra hver, så læser vi det lige sammen. The 10th house. Ja, 10. hus. Og fisk, ja. Den kender vi jo. Og the sun. Og solen. Åh, fint. Okay. Så hvordan kan du spørge både til fred og accept, og det er fisken. Så men det er sådan, det er den højere udgave, ikke, af fisken, det er at have fundet freden og accepten af alt det kaos, som er, som fisken ved er. Og 10. hus, det er, hvordan du virker udadtil. Det er, hvordan andre ser dig. Det er noget, som formentlig har med din karriere at gøre, og solen, det er ligesom dig, det er din livskraft. Så når du spørger, hvordan du kan finde mere accept og fred, det er ligesom, du skal være det. Du skal være freden, du skal være accepten, og det virker også til, at det du skal bruge i din karriere, dit arbejde, dit virke, dit bidrag til andre, skal være det. Det bliver meget rørt, når du siger det, kan jeg mærke. Det er fordi, jeg er på Buddha-stadiet, men jeg føler glæde ved at være sammen med andre. Jeg holder af, det er måske stort at sige, jeg elsker, men jeg mærker, at jeg holder af mennesker, jeg holder af det, de kommer med, og deres udfordring, om det så er parterapi, eller det de kommer med. Jeg kan mærke, at jeg... Så det giver rigtig fin mening, fordi det jeg føler, altså, er ligefrem sandt, kunne man sige. Altså, yeah. Det føles i hvert fald rigtig dejligt. Væren, sandhed, ja. Det er fiskeord. Så jeg tror, du er det. Det er spændende. Jeg vil elske at høre fra dig, hvad der kommer til at ske her den næste tid. Hvor vi begge to, måske alle sammen, er under transformation i en eller anden form. Så nu er det egentlig blevet tid til, at du skal sige, at din lyd er et bedre liv. Er du klar til det? Ja. Er du det? Altså, så spiller den her musik. Og så har du sådan et minut, hvor der er musik, men altså, man må tydeligvis gerne gå ud over musikken. Inden jeg skal her afslutningsvis sige noget om, hvad lyden af et bedre liv er for mig, så vil jeg tage den her store, dybe vejrtrækning. Lyden af et bedre liv er for mig at prøve at holde fast i, hvor jeg er lige præcis her og nu i livet. Det handler rigtig meget om accept af alt det, der er. Accept af mig selv, af mine ressourcer, mine styrker, mine svagheder, min tvivl. Accepten af andre mennesker, som de er. Det er lyden af et bedre liv for mig. Ej, det
det var super godt. Tusind tak, Lasse, for alt det her, du har givet os at tænke over og tænke videre over. Så ja, og den gode energi. Tak. Vil du også sige tak? Jeg vil også rigtig gerne sige tak, fordi jeg har fået lov at måtte tale med en fisk. Ja. Og som jeg også jeg tror, vi nævnte det der med at føle til at deltage i ens andens nervesystem. Og jeg kan mærke, at den her samtale og være trygt og rart sted, det føles godt ud over alle ordene. Og af hjertet tak til dig, kære lyttere. Jeg håber, du fik en masse med dig igen i dag. Ja, hvad skal jeg sige her på falderæbet? Måske jeg lige skal knytte en kommentar til min kæphest, der kom op der. Jeg ved, jo, jeg tror helt klart, det er et dybt psykologisk tema i mig, men det er måske også en eller anden forskruet frustration, jeg har, fordi jeg ikke kan lide at skulle rette mig ind. Jeg kan ikke lide at skulle bruge tid på det her udenom. Jeg ved ikke, om du kan huske dengang, jeg interviewede dem fra Soto-arbejde for bogen der. Du har sikkert hørt om det her andre steder, ikke? Men jeg refererer kun tilbage til mine egne interviews, det er klart. Så jeg tænker selvfølgelig på, om du har hørt mit interview i forbindelse med Soto-arbejde. Men det, hele den her snak om, at der er nogle systemer, der skal tilfredsstilles, som tager tid og overskud energi fra kerneopgaven. Og at den så bliver så meget en del af, hvad man beskriver som kerneopgaven. Altså det er simpelthen, jeg kan ikke løse min opgave uden at skulle ind og besvare på sådan noget, altså sådan noget helt latterligt noget, som der ikke er nogen, der nogensinde læser, eller sådan på den måde, er det pseudo, det er sådan overskudsarbejde, ikke? Ikke at du får overskud af det, men overflødigt arbejde. Så søvdearbejde kan du sammenligne, det med, det har jeg jo hørt rigtig mange klage til mig over, ikke at jeg kan, eller jeg nogensinde har kunne gøre noget ved det, men jeg var lige i nærheden beskæftigelsessystemet, ikke? Folk der siger, man bruger mere tid på at finde rundt i beskæftigelsesloven eller systemets jungle, end faktisk at søge job. Eller politikere, som bruger al deres tid på, jeg skal til at sige udenom snak, men jeg mener faktisk, er de så selv ansvarlige for, men jeg tænker egentlig mere også på de her journalister og ting, de skal stille op til at svare på, hvor din bluse købt hen, for jeg kunne vildt godt tænke mig, eller sådan, så fuldstændig bizarre langt ud, så lige fuldstændig ligegyldigt, håbløst evigt ligegyldigt, hvor den fucking trøje er købt hen, undskyld mig, det er måske grund tema her igen. Det er der, altså, kom nu til sagen, lad os nu ændre verden, ikke? Du er ligesom blevet valgt ind for at ændre verden. Jeg siger det ikke til nogen konkret. Jeg siger det til alle. Jeg siger det egentlig til alt, som, hvor der er det her udenomsværk, som af håbløse årsager skal tilfredsstilles, for at du overhovedet har en berettigelse til at være der. Det er det, der er problemet, og det er det, jeg oplever med sociale medier. At nej, men der skal følges præcis det her kodex eller algoritme, for at der overhovedet er nogen, der kan finde din tjeneste. Og det har jeg meget svært ved at acceptere. Og det stammer muligvis fra min barndom, men jeg ved ikke helt hvor. Nu skal du høre her. Det her er en outro, og jeg vil sige tusind tak, fordi du lyttede med samtalen. Den blev lang i dag, og det er der nogen, der nyder, og det er der nogen, der skrider fra. Sådan er det. Jeg bliver ved med at lave indhold til dig, som er med mig i hjertet, fordi jeg er med dig. Fra mit hjerte. Forstår sådan en stråle ud fra mit hjerte. Gå direkte over til dig. Masser af kærlighed, masser af healing, masser af god energi og glæde her fra mit hjerte. Til dig og over dig og for dig. Indtil vi høres ved igen. Gentænk alt. Måske især, hvordan du både er en overgang og en undergang. Til at blive mere dig.